Ja, så mener det. Prøv. Det er Bamsebjørn. Hvad? Loran. Jeg må nok heller lige med dåben klar. Nej, lad være, lad være. Oh! Fuck, ja, bro. Er det ikke dem, der vil lave? Det er leder. Nå ja, nu gør jeg ligesom det, så lader jeg ikke noget derinde. Okay, hej og velkommen til 664. Velkommen tilbage til vores modpacker. Hold da op, hvor er det egentlig lang tid siden, vi har været her. Yeah. Beklager det. Ting og i det. Ting. Strusser i det. Strusungen! Nå, i den her episode har vi tænkt os, at vi skal bygge vores hus, og vi har et lille billede af det på skærmen nu, håber jeg. Men ja, som I kan se, så har vi fået hugget en masse træ. Det gjorde jeg, mens I ikke har set det. Fordi det er selvfølgelig verdens kedeligste ting at glo på, når man gør det, vi lukker i døren. Ja. Sådan der. Jeg tror snart, at nogen andre brugte op. Vi skal i hvert fald have, vi skal i hvert fald have lavet. What? Den flyttede sig. Jeg ramte den lige nogensinde. Nå, men som sagt, så skal vi i gang med det. Og det betyder så godt nok, at jeg nogle gange bliver nødt til at... What? Jeg smed den her på et tidspunkt, og så... Lige meget. Jeg skal have noget med. Ja. Så lad os komme. Ja. Plus vi mangler at sove i sengen, kom jeg i tanke om. Vi har ikke noget sovested, har vi vel? Så gør jeg bare sådan en hurtig. Okay, det gjorde jeg så åbenbart ikke alligevel. Vi har kun 2 stykker. Okay, vi lavede tingene i sidste episode. Nå ja! Så må vi bare sove ned i dyrene, vel så? Ja, kom så. Ikke lidt tjekke. Så! Slukkede jeg den inden, at du kom ind? Det blev da nice. Nice! Cosmo, slukkede du den ud? Nu skal vi til at finde en nice shoe. Åh nej. Der er alt for mange nices, der mistes i den her, serie. Nej, forresten, kan jeg lige mini-doku takterpakken? Jeg kan godt. Så, fuck din mening. Så synes jeg, at det får det bedre. Nå, men... Oh, awesome, kom lige her. Awesome! No! What? Jeg kan jo have den på hovedet, ikke? Ja. Awesome, hopper på mit ansigt. Åh! Oh! Vi skal i hvert fald pinde nogle saplings. Ja. Hvad er det om bag det her? Derovre ved strusserne eller sådan noget. Og så... Njam. Tjekker lige hvordan man starter med huset her. Okay, så det starter... Mange imellem, der er 5 imellem. Okay. Jeg har fundet en gisme. Gis. Man kan lave også noget smør. Okay, så lad os gå lidt ud på det flade område her. Okay, der. 1, 2, 3, 4, 5. Der. 1, 2, 3, 4, 5. Der. Og hvor langt går den ind? Den går en ind eller sådan noget. Oh. Så det jeg er i gang med nu, det er jeg... Laver husets form. Og der er igen de der 5 imellem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå, jeg er rubberwood. Ja. Det er jo brugt. Og så går den faktisk igen sådan der. 1, 2, 3 er det sgu nok på denne gang. Skal vi bruge blandt de her 2 smukke trays? Ja, det er om bag igen. What? Om bag? Okay, jeg plantede dem altså lige herude lidt blandt. Okay. Ja. Og altså...
de der træer skal vi så meget. Vi skal lave sådan en have, hvor vi har sådan, hvor vi bare fylder dem med de der små træer der. Men sådan så skal lige plantes. Ja, vi skal lige have nogle flere saplinger af dem. Okay, så nu tjekker vi så lige igen. Okay. Vi har normalt træ, vi har noget obsidian i den bare. Det er bare overgrøn. Nå ja. Det skal nok blive big one, ups. Var det ikke ø, man skal trykke på? For at se, hvad det kan bruges til at lave. Ja. Det er u. I ø findes jo ikke i andre lande end Danmark. Nå, man kan lave en pisk. Nå, den bruger man sikkert til at tæmme katte med eller sådan noget. Eller okay. Ikke katte, de store katte, du ved, lever og sådan noget. Mm, ja. Okay, så nu skal vi have samlet den her. Jeg tjekker lige, om der er noget mega og sådan. Ja. Så vi bruger en masse. Nå ja, vi har gemmet. John. John is on here all for you. Glemt det nu, oh yeah. Ups! Så kan du smide sangen. Options... Hvad er det? 1, 2, 3, 4, 5 op. Hvor er rundt den her? Options... 1, 2, 3, 4, 5. Det er... Og så er der så... Okay. Okay. Hvor tager han? Push på... Okay, krokodille. Kan jeg så også krokodiller med? Ja. De er irriterende, fordi de er glitchy. Ej, slange. Glitchy? Ej, slange? Ja. De bider fast i dig. Og den kunne ikke komme ud af før. Før du slår krokodillen ihjel. Og så vil den faktisk stadigvæk være lige ude og bide fat i dig. Vil kvæle dig. Oh, wait, what? Wait, what? Wait, what? Holy balls! Okay. Hvad er det der floss? Floss chicken, det er sådan noget, man får af skorpioner. Det er der skæld. Åh, har vi ikke noget skæld eller noget? Du prøver at kigge. Nej. Holy balls. Åh, nej. Kan vi slå den ihjel, så kan vi få en slange her? Få nogle slangeæg. Og så kan du jo udklække slanger ved at sætte dem i siden af en bakke. Så hvis vi ikke har noget kul, så prøv at kigge i ovnen, hvis vi har en, jeg mener vi har en. Og så må jeg lave noget trækul. Kig lige, om vi ikke har noget. Vent til fucking så jeg klikker. Du kan ikke samle det op igen, uden at jeg træder på det. Sådan der. Så går vi bare væk igen. Wow. Okay, det begynder at hoppe. Ja. Det betyder, at jeg begynder på klækningsprocessen. Lækker. Hvordan det? Det ved jeg ikke. Okay, vi finder her. Shells and all that, so ooooooh, nunchucks. Weeping Angels, det havde jeg helt glemt det her. Jeg kunne glemme det. Det var det, den allerførste episode handlede udelukkende om. At vi blev totalt skræmt. Jamen, det er længe siden. Ja, beklager. Ja, det var mig, der blev lidt overrasket, fordi jeg kan stadig godt huske, hvor panikslagende vi var. Hvor du blev angrebet af to vareulve og... What? Det lyder som man er ved at dø. Mickey slange er døde lige efter de blev født. Lige efter de blev født døde. Hvor er du igen? Det er det. Au! Hvad fanden skulle det til, far? Du sagde, at min slange døde. Første episode. Jeg sagde ikke noget med første episode. Jeg sagde lige efter de blev født. Det passede jo. Rasmus, hvad er det her?
Det er vist en glitch, tror jeg. Det er godt kav. Jeg har også bare lavet mine idéer, så... Så jeg ved ikke, om du vil lave sådan en spiralstaircase, eller om du vil lave... Ja, hvor er så mange der... Åh, jeg har nogle pickaxe, så det bliver... Ja. Ja. Hello, everybody. I'm in the video. I don't know what's going on. That's all on the street code there. Yeah. And then that's fine. Hvad sker der? Hvad? Emma Bros! Bedre udstyr endelig! Okay, Jeg kommer op. TPA. Ikke TPA. Jeg skal have noget kulde. Noget kulde? Rasmus! It's so beautiful! Oh my, prøv at se den lille killing der. Eller ikke killing, kat. Åh, oh, det er så fredeligt det her, det er dejligt. Lad os lige gå ind og sove, skal vi? Nej, ikke dræb! Du kan faktisk prøve at dræbe dig. Den prøver at krasse dig til døde. Du venter, den er død. Nej, jeg kan stadig ikke høre den. Nej, den er hernede. Den vi har brugt det. Du hader bare alle der kattedyr, eller hvad? Ja, altså ikke i den virkelige verden. Der er de mega nødvendige. Okay, så skal vi ind og sove. Lidt til awesome. Awesome! Hey, du må ikke hoppe ud. Åh, oh, ja, yeah, bare fortsæt. Nå, så hopper den over til mig. Nå, ja. Ja. Jeg dræber awesome. Nå, så dræber jeg awesome nu, I guess. Nå, der spawner noget strusefamilie her. Okay. Ej, nabo. Jeg er en strus. Okay, så... Nå ja, andet noget bak. Nå ja. Åh, på det tidspunkt, så skal jeg lave mig en pickbike. Cool, men altså, hvad for en er hurtigst? Er det ikke cow? Pickbiken, det er den hurtigste. Tro mig. Det er den hurtigste. Yes. Kone, den kan hoppe højere. Jeg skal have mig en armbord. De er også nødt i. Men de er meget dyre at lave. Men rigtig faktisk... Årh, oh, Nicky! Vi skulle lave sådan en tavle, hvor der står, hvilke udfordringer vi skal have. Og så en af udfordringen, det skulle være, at vi skulle lave en af hver slags bike. Kunne det være sejt? En. Af hver slags. En af alle sammen. Ja, hvorfor ikke. Det skører jo hovedet, kvindemenneske. Måske lidt. Hvorfor? Det kan være sejt. Har alle de ting med forskellige evner. Au.
med den der på bagsiden. Dun dun dun. Au. Igen. Hmm. Gå med det som. Gå. Gå med det som. Gå. Skal jeg lave en spade? En spade? Hvor meget emmer vil du... Ja. Jeg har bare lavet en. Wow! Holy balls, den er groet! Jeg fik den! Hvis denne serie fortsætter lige til juleaften, så har vi vores juletræ. Den lagde det ikke! Strusen lagde det ikke! Jeg skal lægge flere æg. Altså, læg æg! Jeg stikker hånden ind. jeg sætter den op i hjørnet. Se her. Åh, oh, jeg er træ. Fortsæt. Hold så. Hvor er det? Hold så. Du... Nej, det håber jeg også på ikke. Nå. Er det en mus eller hvad? Ja, jeg tror det. Okay, jeg vil prøve at have også en rigtig sår, som så nice. Det lyder dumt. Du er ikke lige så awesome, så nice, så er navnet awesome. Og jeg... Yes, hvis jeg får børn, så skal jeg have en dreng, der hedder awesome. Og en pige, der hedder nice. Hvis jeg skulle have en pige, så tror jeg måske, jeg vil kalde hende Maria. Jeg kan godt lide navnet Maria. Så håber jeg, at hun bliver lille. Er du med i minen, eller? Ja. Okay. Og så er hun blevet en væv. Nå. Oh. Det er godt lide til begge mennesker. Lad os se. Så awesome. Pinde! Stix! Åh, jeg vil lige være med, så skal jeg lige. Så et eller andet. Det er sådan, det er en gang. Ja. Hvorfor kan jeg vælge kæledyrnavn? Fordi det måske er tættest på. Nej, vi ser bare måske på en lille klip. Det er min strus! Som en din søn. Åh, det klæder. Hvor gør jeg? Jeg skal nok træne min bot. Så hvad? Det vil jeg ikke. Jeg skal nok gå tur med hende. Og få hende til at elske mig og dig. Og få hende til at lære tisse i potten og... Vi kan få en orgasme. Lapis. Få en lapis gasme. Og egen gasme. Og hvis Jacques kan så dukke op, så får han en nødgasm. Sammen med mig. Åh, oh, der er en sige, som ikke engang... Jo, der er endnu en der god. Nej, det var jeg. Det var mig, der er blind. Så er vi er det samme højde. Nej, det er. Det er samme højde. Tungsten! Og Nikolaj. Nikolaj. Nej, det er Nikolaj. Jeg prøver da også at sige det, jeg sagde bare forkert. Just wait a minute. Der er tre ned i dyb jord. Jeg kan lide mine. Og mere tungsten. Og hvor er det mine? Så sæt waypoint ved den, fordi... Ja, det er. Eller fortæl koordinaten, så jeg kan se det. En blok væk fra lava! En blok væk fra døden. Og vi har mistet alt det her gode stof. Ja, det stopper rigtig pænt, men
Jeg er den klar. Miki finder gode sager. Aaaaaaah! Oh. Miki får nok af smidt. Jeg skal bare uden at møde det der. Og det der nu. Og det stopper nu. Det bliver bare uden at... Ja, det bliver det. Det er et godt spørgsmål, jeg bliver født med det. Okay, det synes jeg, jeg bliver nødt til at bygge igennem vores nuværende hus. Der er ikke nogen pickaxe. Nå, ja, der var smør, det var det, jeg var ude efter. Og det er jern. Nå. Skal jeg lave en dubstep? Miki, han har sgu det rigtig sjovt nu. Han får... Åh, rubies baby, masser af rubies. Åh, det er godt. Ruby, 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 du ved. Ruby, ruby, all day, every day. Åh, der er mange rubies. All day, every day, ruby. Hvor mange var der, Sofia, så er jeg. Lykkelig mand. Du havde lapis, ikke? Ja. Og hvis det er på gris også, tjek. Har vi basker? Nej. Åh, så næsten lykkelig. Ah! Fuck. Okay, jeg sætter et waypoint. Ja. Lyder flot. Yes. Okay, nu skal vi have den. Bare en eller sådan noget. Okay. Uaaaaing, siger maven så. Det er ikke mave. Ja. Jeg synes, at mave laver mig. Meget sjovt. Møj, så vi. Okay. Ja, jeg tror nok, det er sådan set. Wow! Og så kan vi også godt skabe mere. Ja. Åh, ja. Lad os. Det er godt nok noget, I aldrig kom til at se, men du lyder ligesom, da du mødte Mathilde. Hvad skal... Hvad? Hvad? Diamanter? Yeah! Nu er det bare på hånden og gæsp. Nej, det gør jeg ikke. Uheldigvis kun to. Nej, to er bedre end ender. Og safir. Det er meget godt teamwork, vi har klaret her, synes jeg. Meget ujævn tro, vi har klaret her. Pup. Nå, hvad på dig? Og ujævn tro, vi har klaret her. Men ja, det bliver et dejligt stort hus. Åh, det røde træ er gode nu også. Ja. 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 Hvis Mikkel lige får lov til at mine det lapis, han har det her. Så afslutter vi med sort. Jeg elsker den her serie. Ja, det gør jeg egentlig også. Den er, den er rigtig hyggelig. Det er rigtig rart at have sådan en mod-karakter for sig selv, som selv har lavet. Åh! Ah! Så skal jeg stoppe. Ja. Ups. Jeg fylder lige det her ud, så stopper jeg. Jeg fylder lige det her hul op. Okay. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Den der, den... Safir og lapis! Lapis, kan man ikke finde lige? Det ved jeg ikke, men ja. Mens du lige mig det, så siger jeg, se senere dværggrise. Åh, hvor er det gode dværggrise, der er ingen gange. Åh, der er mere, Safir. Hvad? Åh, rundt om hjørnet. Rundt om hjørnet, hvilket hjørnet.